sammen. Nu har vi Thor med, og i dag skal vi så smage på alle mulige forskellige bolcher. Chips. Ja, og chips. Husumchips. Vi ved godt, det er for sent at smage på sådan en husumchips, men vi har altså ikke smagt den. Og måske får vi den der guldting, for vi får 100.000 kroner. En eller anden noget. Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, man får, men jeg får bare. Men vi ser sgu på det. Det er min helt nye video her. Jeg håber, vi vil tage imod den. Måske få den på videoer. Men nu skal vi altså bare i gang. Hvad tager vi først? Den her eller husumchips? Jeg ved ikke. Det er du. Skal vi tage bolcher først? Kan jeg? Okay. Vi tager en der. Vi tager nogle par stykker hver. Og Thor skal nok vise den til jer. Var det ikke Jors, den her? Og det var den der. Kom så Danmark. Danmark skal faktisk spille i dag. Mod Sverige, ikke? Mod Sverige. En af dem, der var bagved os. Det er fordi, vi har lejrtur lige nu. Vi har lejrtur. Så hvis I kan høre nogen, der larmer eller råber, Så er det derfor. Ja. Det var det, godt. Kan I ikke holde jeres kæft? Mads! Prøv! Nå, okay, nu skal vi. Hvad skal vi smage først? Hvilken skal vi starte med? Skal vi starte med den her kedelige en? Ja. Hvad så har du den? Den er kedelig. Mads, få med dig. Og det er Lige Mads. med lidt Og det der, det er Mads for jeg. Og han er mega underlig. Alle sammen. Og jeg har smagt den. Smag den lige. Mikkel! Han er i gang med at optage Har du lige smagt nu. den? Ja. Jeg optager ligesom! Mads, få nu af! Mads, fuck af med 1 til 10. Vi skal give den 1 til 10 på resten. Hey, hvad vi skulle smage på den først? Hvem her? Og læg den her. Hallo, gå lige ind og luk døren til Mikkel. Lad min Mads, det der er race queer for øjet. Nej, ja. Jo, men så luk døren, så er det ikke dig mere. Så gå ind og luk den dør. Ja, vi skal nogen, der råber. Den er hyggelig. Og det var den her. Jeg vil nok, min mening, 1 til 10, det er nok en 7,5. Hold kæde. Hold os lige ned. Kan du tage sådan på? Ej, så prøv ud. Ja, og du må ikke smage. Det er det Jo, faktisk. du slukker den der, så må du smage en husumchipsen. Jeg har slukket. Må jeg smage? Nej. Jo, han er Ikke med. nu. Jeg skal få af med den. Hallo, så gå ud af den her. Nå, men 1 til 10 om den her. Hvad giver du? Kom, Mikkel. Jeg siger ikke, så er det kedelig. Ja, kedelig. Smagte ikke af noget, jo. Jeg giver en 7. Smager røv. Nu tager vi den her banan her. Hvor byder du hende? Jeg har ikke spist hende på. Det er tort, det siger. Det smager røv. Vi kan lige se en ordentlig her. Ligner Jeppe. Det var lidt. Ja, det er det Mikkel, jeg har nok set ham på en eller anden tidspunkt. Det var ham, vi vandt i Wangy og MM. Nu tog jeg den. Jeg skal lige. I know it fucking høre that piss. Okay, 3, 2. 1. Men du smager ikke husumchips. Hvor meget kan jeg købe? Hvor meget kan jeg købe? Du kan købe den. Når jeg spiser den. Hold Jeg nu spiser kæft. nogle chips af den. Hvor Du meget? kan ikke købe noget, Mads. Kan I købe den, Mads? Vi har fået den af Malle. Kan jeg købe den for 7 kroner? Nej. Nej, slet. Godnat. Din big ass forehead. Danmark styrer for vildt! Nej, Mads får ikke det noget. er Danmark styrer vildt. Det er ikke Danmark styrer for vildt. Jeg vil nok 1 til 10 om den her. Den er ret bedre. Den er meget bedre, synes jeg. Altså. Jeg vil nok give en fucking om faktisk 7. Jeg giver en 7,5. Ja, 7,5. Enig. Virkelig stemt, Mads. Den var sgu. Jeg er gået Jeg tror, jeg sætter den op til 8. Jeg er gået dig lige nu. Tror jeg. Tror jeg sgu. Det giver Hvorfor er jeg ikke I love you. Jeg går væk, Søren. Jeg tror, jeg havde faktisk lige det? så. Hvorfor har du har ikke fået Danmarksflade? Jeg Hvad går skal vi gøre for nu? Så tager jeg Danmarksflade for ikke. Du har ikke Danmarksflade. Ja, Jeg har ikke. Har du spist den? en gang. Ej, hvor er den kedelig. Ingenting smag ved min. Nej. Ingenting smag. Det Toer. smager, det smager ringere end den der røde. Det Toer. smager ringere end den der. Det er kraftigt min tår, det der. Den Er det mig? Ja, det lød som om du sagde Thor. Nå. 2. I love you, ikke lige sige.
Der står, er vi ikke inde, der står? Har du prøvet at bide en? Det kan være, de bliver Har du en til I love you eller sådan noget? Var det sådan sådan, jeg også Ja, der. Er det Vi har en krille her. Ham har I nok set på Sweet Foodburgers eller sådan noget. Er det ikke? Det er en halv. Det er en halv. Det er bare sådan. Må jeg beholde den? Ja, det må du gerne. Og spise. Det smager ingenting. Ingenting. Den er lort, den der. Skal du smage sådan en rød en? Fuck, det smager lort. Er den også lort? Prøv at smage den her. Det smager numse. For Det helvede. smager fint med numse. Og ham her. Hvordan numse smager? Fordi den smager lidt numse. Den smager, ja. Altså, det smager som sådan en prut, den lugter. Og nu tager vi den næste. Jeg skulle ikke give den noget. Okay, hvad giver du? 2. Ja, det er godt. 2. 2. Hvad tager vi nu? Nu må du vælge. Den her. Den her. Okay. Nu tager vi simpelthen den her. 3, Danmark godt. 3, 2, 1. Nu. Altså, det er fandme ikke i orden, det der. Minus 10 aura. Hvad for en er den bedste? Vi har ikke smagt alle med det. Med indtil videre. Nok den, jeg har i munden lige nu. Hvad for en er det? Ikke en gule, der kommer over. Jeg synes altså. Mads. Mads, gå nu væk. Du er så gay, du er. Ej, du er fandme. Prøv at klippe. Den er oppe i Ej, sikkert. Snak for Mads, det er dig, der hele tiden miver sådan. Ja, Mads, det er fucking underligt. Så hvad giver du den her? Fuck, den er god. Den er faktisk. 8,5. Nej, 8. Jeg skal videre. Jeg giver en 8. Jeg siger 8. Den er lidt bedre end banan, men ikke. Damn, så... Den er bedre end banan. Hvis vi skal lave en helt anden... Ja, hvis vi skal lave en anden video, så er det kommentarer. Hvis vi skal have Thor med, så er det kommentarer. Det kommer virkelig. Jeg tror lige, vi skal skynde os her, for den er allerede på 7 minutter. Nu tager vi den af Danmark her. 3, 2, 1. Den er god. Den er god. Den har jeg rumflæret. Pisse også, den har jeg ikke. Jeg har masser af dem. Den er fucking god. Undskyld, jeg bander. Det må jeg ikke. Men den er god. Den er... 9. 8,5. Altså, den der, den er ikke god. Men den er længere. Det knækker min tand. 8,5. 9. Så tager vi den her. Hvad vil jeg, han siger, den er dårlig. Nej, heller ikke lige nogle blakpladser. Den er lige på mig. Fuck. Fuck, det er svært hyggeligt her. Og det står bare en gren. Blokblas. Fuck, der er en blokblas, som man... Nej, blakpladser. 3, 2, 1. Nu. 0. Indtil smag. Endelig nu. Det smager lidt sødt. Fint nok. Skulle da meningen. Nu skulle da mærke, hvis den Men smager så sur. giver jeg dig masser. Mm. Kan jeg købe de der lidt sådan chips efter I har smagt på dem? Det er mig og Thors. Kan jeg Og hvor købe skal dem? jeg sige det på video? Nej, jeg spørger bare. Så er det lige være med at spørge. Vi spørger senere, ikke efter vi. Ja. Og vi har masser af det er jeg ligeglad, hvis jeg har sagt. Jeg ved ikke, hvad det var. Så spiller stik med Twitch. Ja, Ikke typisk på dig. Bare Mads. Så for mig, Jeg siger, jeg er typisk dig at spille et eller andet fucking et eller andet underligt. er jeg godt spille Brawl Stars. Gør du det? Og jeg selv. Indtil den er claim på Bostars. Så tager vi så den her. Men okay, han havde faktisk ret i det der. Ja. Jeg vil give... Vi skal lige give en skæld. Ja, hvad giver du? 1 til 10? Jeg tror, jeg giver en 5. Den er meget standard. Ja, 5. 3, nej, nu tager vi den her. 1 bue. En af de der sådan en pude, man ligger på. Ja. 3, Nå, bro. 2, Ja, det 1. er den burde sgu da smage noget. Ja, den smager røv. Nej, så vi... Åh nej, nu kommer han der. Vi filmer. Nu er du med. Du kan se dig selv inde på YouTube. Kom så. Bom, bom. Bom, bom. Yes, det gik!
Hvad med om? Bare gå. Endelig skal vi med. Ja. Altså, jeg synes, jeg smagte den for. Bare en anden form. Jeg synes ikke, det smager. I'm back on the track. Hallo, må jeg smage med her? Hallo, vi laver en Den her. Den her. Ja. Nå, men hvis I kan høre en idiot bag ved os, det er Mads. Det er sgu da Elliot, der laver mellem 10 fælder. Ja, det er lidt jer alle sammen. Nej, jeg synes ikke, det Jo, han Jeg kigger bare. Jeg kigger op. Kigger, Mads. Okay, men. Det er blevet en banger-video. Ja, hvis du ikke havde været med. Okay. Tor, 1-10. Smager sgu da ikke. Ej, det smager ord. Ja. En halv. En halv, ja. Nu skal vi simpelthen smage på Mads, han har ventet på Alex Husum. I kan lige se den her. Kan du se det? Ja. Vi tager altså en hver. Hvad vil du have noget i en... Ja, så tag. Vi har selve chipsen her. Og smagen, hvad var det nu smagen af Alex Husum? Chili cheese. Top. Og ost. Det var for Mads og ost, ja. Du har kan smage. 300. Bongen er godt. 9 ud af 10. Ja, 9 ud af 10. 9 ud af 10. Jeg må nok veje dem først. 9 ud af 10, altså. Fuck, den er Det er lækker. ikke noget, man får med. Nej, min andre tattoo skulle være med. Jeg var godt, jeg lige fik en nye. Tak, jeg tog på jer. Hvad giver du den? 1-10. 9. Jeg giver 9,5. Mads, hvad giver du den? 10. Hvad giver du den, Kalle? Kalle smager den også lige nu, vi er i gang. Det næste. Det er stærkt. Det er 10 ud af 10. 10 ud af 10 siger Kalle. Mads siger 10 ud af 10. Thor siger 9 ud af 10. Jeg siger 9,5 ud af 10. Og Kalle siger 10 ud af 10. Og jeg byder 15. Nå, men nu er vi færdige med den her video her. Det var faktisk fint nok video. Der er lidt larm allerede der. Men næste video, det er med... Den bliver virkelig banger. Ja, med en af de to, eller ham her, eller Kalle. I har ikke brug for det her slik. Smag lige din fucking æb. Og der er har I ikke mere af det gode fra helvede, gutter? Nej, jeg giver stadig ikke. Hvorfor er der så mange af de gode? Nå, men tak for I så med alle sammen. Adios.